Og så skal du toppe her. Ja, det er så fint. Der er lang vej ude her. Og så skal vi hernede. Vi må godt toppe med, hvis jeg har lyst. EFT. En meget, meget enkel metode til at forløse det, der generer os, blokerer i vores system, så vi reagerer uhensigtsmæssigt. Vi har været inde og besøgt en første klasse og en fjerde klasse. Og det har været en fornøjelse at se, hvad det skaber i løbet af uendelig kort tid for de her børn. Så nu skal vi have Victoria til at hjælpe med, at Magnus får det bedre. Så det du gør nu, det er, at du spørger Magnus, om du må låne hans hånd. Ja. Nu er du blevet en tappekone. Her har vi den nye tappemester, Victoria. Så det du gør nu, Victoria, det er, at du tapper her med den hånd. Ja. Sådan, så tapper du på Magnus. Og Magnus har lukket øjnene. Jeg har udviklet en uddannelse, der hedder en EFT-børnekonsulent. Jeg har allerede nu uddannet rigtig mange i denne her uddannelse. Nogle vælger at tage den udelukkende som et personligt udviklingspotentiale i forhold til deres børn. Andre vælger at forsøge at integrere det i skoleregi. Så skal vi trække vejret. Så siger du til Magnus, træk vejret ned i maven. Op i brystet, og så holder han det. Nu holder det, og så må du puste. Så lad os høre, Magnus. Hvordan var det, at Victoria gjorde det? Var det bedre? Ja. Ja, så man kan gøre det på hinanden. For nogle gange kan det godt være lidt svært at skulle tænke på en følelse og tabe på sig selv. Så det, at Victoria gjorde det på Magnus, var meget bedre. Så hvordan er det? Er du meget vred nu? Nu er han kun lidt vred. Så hvem har lige gjort det, han har fået det bedre? Så hvordan var det den her tappeleg? Det var meget sjovt. Var noget underligt noget? Ja, det var meget underligt, da Victoria tabte sådan på mig. Hvad skete der så? Det var helt mærkeligt, og jeg blev helt sådan slappet af. Ej, hvor dejligt. Så det må hun godt gøre en anden gang? Ja. Så det ville være rart, hvis der var en, der kunne tappe på en en gang imellem? Ja. Tak skal du have, Magnus. Det her, det er noget dybt. Vi får kigget på lyd, stemme, vibration på en masse planer, tegneterapi, mindfulness, meditation. Vi kombinerer, så at sige, alt hvad der er derude lige nu på den bedst tænkelige måde og leger det ind i selskab med EFT'en og klæder de unge på, klæder børnene på til selv at kunne være med til at skabe noget andet, så de kan komme i kontakt med sig selv. Jeg oplever så meget i min klinik i dag, at de børn og unge, der kommer hos mig, de lider af dyb angst. De er så stressede. Der stilles så mange krav til dem på alle planer, og de er mega usikre. Og de er ikke i kontakt med sig selv på nogen planer. Så hvad kan vi gøre for dem her? Og hvor hurtigt kan vi integrere de her ting? Selvom jeg har en masse følelser, Selvom jeg har en masse følelser. Og nogle af dem ikke er glade. Så er det ok at være mig. Med alle de følelser, jeg har. Alle de følelser. Det var dejligt. Så hvad skete der inde i kroppen? Det var som om, at jeg var helt anderledes. Var det anderledes rart, eller anderledes ikke rart? Anderledes rart. Du er træt? Ja. Så hvordan var det at trappe på Magnus? Det var sjovt. Kunne du Magnus kunne lide det? Ja, det tror jeg. Kør hænderne langsomt mod hinanden, ligesom hvis I har en bold derinde. Kan jeg mærke, når den stopper? Kan du mærke noget? Nu kan du mærke noget. Det har hjulpet mig lidt med at berolige mig selv, og sådan tørre lidt mere. Og så har det hjulpet mig med at sådan være sådan lidt mere rolig i det. Og så har det været lidt sjovt. Eller sjovt. Så dyb indånding. Og pust langsomt ud. Så hvordan har jeg det egentlig lige nu? Er det okay? Ja. Fantastisk. Det er sgu da fantastisk. Det var rigtig rart. Man slappede rigtig meget af.
Så hvordan har du det lige nu? Jeg har det rigtig dejligt. Hvorhenne? Over det hele kroppen. Jeg har erfaret, at det får dem til at falde til ro. Og jeg har også erfaret, at de selv giver sig til at tabe lige pludselig en time. Fordi det gør den godt. Og det kunne godt tænke mig at udbrede noget mere. Ja. Så hvad har det gjort for dine elever i dag? Hvad er din oplevelse i forhold til det at lære at tabe selv? Det var de faktisk ret vilde med. Og jeg kunne se, at de blev gladere eller mere. De fik lidt mere energi på en anden måde. Sådan så det i hvert fald ud for mig. Jeg synes også, de ytrede sig om det selv. Gjorde de ikke det? Jo, meget. Og en fornøjelse at få de tilbagemeldinger. Det der tapping, det har virkelig hjulpet mig med også at blive rolig og sådan se tingene på den positive måde. Jeg ser det meget som spontant, når der er et eller andet, der opstår. Jeg kan mærke noget uro, eller jeg kan mærke, at der er nogen, der har et eller andet, der sidder og trykker dem. Men det er også en god måde at starte dagen på, tænker jeg. Der var tyveri nede i Spar, og så så jeg, at manden blev overfaldet, og jeg kunne høre mit eget hjerte banke, så jeg blev sådan lidt bekymret. Og så efter vi tabede, så var jeg sådan helt rolig og tænkte på, at det er ikke mig, og det høres jeg ikke at tænke mere på, for jeg er kun 9 år, og det er ikke sådan noget, jeg skal blandes ind i. Men jeg blev helt rolig. Ja, så hvordan har du det lige nu? Rigtig godt end før. Ja. Hvem siger, at ting behøver at være svære? Hvem siger, at ting behøver at tage lang tid? Den her uddannelse giver jeg mulighed for at skabe små grupper, hvor der virkelig er behov for intensitet og nærvær og forståelse. Samtidig med, den giver jeg mulighed for at lege i det store forum. Stod det til mig, var det her noget, der fandtes og eksisterede og var obligatorisk. Allerede før skolens regi. Jeg håber, vi når den vej, men i mellemtiden er det måske det, du trænger til, eller I trænger til, som inspiration i jeres institution. Kontakt mig, og lad os tage en snak om, hvad vi kan gøre for dig.